Spikes for alle pengene. Ja, spikes. Ja. Lag. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Ja, vi prøver lige at remake her. Det var et stort spike, det hele. Jeg ved ikke, om det også er dem. Action D, så prøver lige at relock. De relockede begge to. Jeg håber, problemet ikke ligger hos os. Skal vi rent faktisk sige, hvem vi er også? Vi er bare to random mennesker, der sidder og kaster stof med. Øj, de her fluer. Jeg tror, jeg og så den her, den er så flabet, at jeg kan dreje hånden, og den er stadig på den. Den er ret kold. Fluer er kun skabt for at irritere menneskeheden. Så lad os prøve igen. Lad os håbe, at laggen er forsvundet. Fold hænderne for Starcraft-guderne. Spikes er for tyskere. Sagde den gode Axie Jesus. Lad os se. Det er stadig. Eller hvad? Hvad var? Og jeg fik bare lige spike til at starte, men det ser faktisk ud som om det kører fint nu. Så er vi tilbage i denne runde af 16. Og med os i dag har vi Loki Starcraft, som sidder her ved siden af mig og slår efter fluer. Og ved min side der har vi TNT, som igen, er det TNT Master? TNT Master, som joiner mig her. Vi har siddet og hele dagen i går har vi kommenteret på den her Slap Live turnering, som gik til runde af 16, som vi nu har genstartet her til morgen kl. 10. Og vi bevæger stadig runde af 16, og runde 8 begynder her kl. 11.30. Så frem af Hjalte og Action Jesus, de kommer ud i et længere makrogame. Foxy Pylon er den gode Hjalte. Oha, det bliver spændende at se, om Action Jesus falder for det, lidt af sin egen medicin for en gang skyld. Jeg tror faktisk ikke så tit, man har set det mod Axie Jesus selv. Ja, der er et par stykker, det lykkes med at cheese til cheeser. Jeg tror, vi ser Proxy Gateways her. Så bliver der smækket to gateways ned. Og så lad os se. Men hvis Axie Jesus gør, hvad han gør bedst og cheeser, så kan han godt holde det. Men så skal den spawning pool snart smækkes ned. Faktisk meget, meget snart smækkes ned. Som... Ja, spawning pool. Nu laver han en helt almindelig standard spawning pool. Der kommer den. Derfor har han store problemer med at holde det her. Han skal i hvert fald have hans bankkort op eller to. Det skal han, men de tager 100 om at bygge, og Action Jesus leder febrilsk efter et eller andet i hans base, men der er intet. Han så måske også probes, da de prøvede at løbe efter dronen for et kort sekund. Det er en meget god indikator om, at der er et eller andet, der er fuldstændig galt. Vi har to gateways, de er lige ved at være færdige. Vi har fundeboosten er sparet næsten op til 100, så de kan komme så hurtigt som muligt ud i de her sealots. Masser af energi på Nexus. Spawning pool er kun 2/3 færdig. Vi har den første celler, der bliver chronoboost ud. Action Jesus går klar til at tage hans udvidelse. Eller hvad? Ah, der var lige en drone, den var undervejs derned, men så alligevel ikke. Jeg tror, han kigger efter Proxy. Han skal have en queen ud, og han skal også gerne få et par spinecrawler og sådan noget, hvis han kan det. Hej, Action Jesus udvider. Han skal... Gør han det? Det der gør der kommer han. Den første celler. Nej. Ja, spinecrawler. Men det er bare lige sent nok, hvor mange du... Okay, de popper præcis på det rigtige tidspunkt. Men rigtig mange... god surround. Rigtig god surround, Action Jesus mister ikke en eneste circle. Til gengæld, så er der to cellers på vej op nu her. Ja. Og det er så det, skal han angribe basen, skal han stoppe udvidelsen? Tænker meget over det. Der er en spinecrawler på vej, han når, ved, at spinecrawleren når at blive færdig. Ja, så jeg tror muligvis, at jeg faktisk kunne have gået på udvidelsen. Hjalte, han er lidt i nogle problemer lige nu her. Han skal gøre skade. Ubeslutsomhed, det er det værste, når du cheeser. Det er enten eller. Og det bliver omringet begge to. Og den ene går i hvert fald ned. Jeg ved ikke, om hans ven, han... Nej, han klarer sig nok desværre ikke i dag. Og en sidste sealot. To. Sealot. Og en beslutning for at slå på Hatchery'en, men
også, de gør det der stille og roligt. Lad os se, hvad sker der i Hjaltes base. Intet, han har lige smækket sin første pejler ned ved hans egen rampe. Og han fortsætter med at lave cirkler. Spikefolderen er imidlertid blevet flyttet ned til udvidelsen. Action Jesus kan i bund og grund sende cirklen op i Hjaltes base nu her. Jeg tror faktisk, det cheeser er en rigtig, rigtig god anti-cheeser også. Det skal jeg være helt ærlig. Men han sender nu også sin ene sætter op tilbage mod hans egen base for at forsvare. Han laver Cybernetics Core, han laver ingen gateway i hans egen base. Åh, Action Jesus, han har spottet, hvor gateways er. Der, der ryger endnu en sætter, der er befanget. Sætter til gode mod cirklings, men ikke så gode. Ikke hvis de får til varme på dem. De skal helst slås i en meget, meget snæver korridor, hvor det er én cirkel mod én cirkel. Og pejlerne går ned. Nu er det her bare for det picking. Det ser ikke godt ud for Hjalte. Det er en pickle. Lad os se. Action Jesus, hvordan ser økonomien egentlig ud? Den er faktisk ikke. Det er kun 19 mod 14. Så det er ikke så slemt den der, bortset fra at han mister alle sine produktionsbygninger nu selvfølgelig. Jeg er faktisk ikke klar over, at man mister de ressourcer, hvis man ikke canceler en bygning, som ikke kan producere. Det mener jeg bestemt, men jeg mener ikke, man mister dem. Nej, det tror jeg nemlig heller ikke. Jeg tror også, man får dem igen. Det er jo det. Det er næsten 100 på. Gateway er først lige ved at være kommer helt til at tvivle, vil ikke? Ja, men det er faktisk ikke klar over. Lad os se her, de her to sellers, de burde kunne holde det. Og så bliver der pukket på Cybernetics. Han har en celler til at løbe ud med. Hjalte på spanden endnu. Har klaret de sig? Der er død med en. Der skal der kronobooster til celleret ud. Den kommer sent, den kronobooster. Action Jesus droner for hårdt op nu. 8 droner er lige ved at poppe ud for ham. Så jeg tror, han har den her in the back. Den gode Action Jesus. Jeg er i gang med at research warp gates til den ene gateway, han har. Og de her to cirklings er født til ETR, og det gør de også bedst. Hvad har den ene 13 og 8 i liv? Agent Jesus er i gang med at lave Vogue Warren og Evolution Chamber. Samtidig med, at han er på én gas stadigvæk og én... okay, nu bliver de taget to ekstra. Men én gas er sådan set nok til at kunne finansiere Vogue's. Man skal måske have en 2, hvis man producerer rigtig, rigtig mange. Der er 2 baser i hvert fald. Men har han tænkt sig at tække op? Ja, han har sat lager i produktion. Jeg tror bare, han tager det stille og roligt, droner op. Nu smider han lige en sporkrawler ned, hvis nu der skulle komme enten Dark Templars eller nogle Mutaer. Eller ikke Mutaer, selvfølgelig noget Phoenix Voidway. Hvis man går fra en cheese til en anden cheese, det er jo set før. Hjalte giver sig så op til at tage hans udvidelse nu. Det tidspunkt, der har Action Jesus altså dobbelt så meget supply. 60 i supply mod 30 til Hjalte. Ja, et spule supply block lige nu. Men han har råd til det. Der er 3 roaches på vej. Der er Phenomatized Carapace og Speed to Circling. Der er lige ledes Ventral Sacks. Jeg tror muligvis, vi vil se drops for altid. Drop Hjalte har besat en pylon her, så han kan nå at registrere det her i tide. Han har 3 gateways ude. Men der er altså ikke nogen andre tech buildings. Han er kun i gang med at bygge et fortier ned i håb om at kunne få lov til at få en natural. Og Action Jesus spreder sin overlord også meget, meget fint ud, så han stort set kan se hele portet. Og han sender lige en enkelt overlord ind for at se, hvad Hjalte egentlig har gang i. Og jeg tror, han bliver utrolig glad, når han ser, at så han, at der faktisk måske var en udvidelse. Nej, det gjorde han faktisk ikke. Han fløj bare direkte ind i basen. Han er faktisk ikke klar over, at Hjalte sådan giver op til at udvide lige nu. Så jeg tror, jeg kunne godt forestille mig, at han stadig tror, at så Overlord Speed går i gang. Sådan. Det var perfekt timet det der. Jeg tror faktisk, at Overlord får lov til at overleve, hvis han flyver herover og gemmer sig op på high ground. Sådan der. Nej, sidste skud. Nej, det kan han ikke se. Ikke. Han kan ikke se den. Og Nexus er sat ned. Men hvad har vi? Ventus 6 er cirka 30 sekunder. 40 sekunder fra at være færdig. Og så vil alle de her voters blive smidt ind i overlordsene, og så tror jeg, at vi ser et VP fra Hjalte. Og han bliver supply-plukket hele tiden, fordi han laver voters, og voters er psykopat dyr supply. Det koster 2 supply per vote, så man skal have rigtig mange overlords, så det passer jo meget godt med den her strategi med at lave drops. Der er overlords, som bekendt er Cirque's transportskibemulighed, ship. Har du ret? Den pilot kan faktisk se det.
men vi se, hvor klar jeg lander på det. Gammel, han har kun sentries, en stalker og en healer. Det bliver rigtig, rigtig svært at gøre noget ved det her. Ja, det. Han reacher det faktisk illusions. Halvand og cliché. Sådan der. Det faktisk meget gode forestillelser. Han samler dem faktisk op igen. For uden at blive her forestillet, så stopper han dem igen. Godt lavet, det er præcis. Michael, nu skal du passe på, at du ikke mister dine overlords ned. Voltis. Okay, han kommer ikke igen. Det er faktisk ud som, at han er faktisk bekymret for sin Voltis. Han passer faktisk meget, meget godt på dem her. Det gør han faktisk. Det er en sjov situation. Det var faktisk lykkedes ham at komme ganske, ganske godt ud af det der. Jeg tror, at Action Jesus bliver nødt til at load op endnu en gang med nye roaches, for at han kan se, om han kan seale the deal, hvis der er mulighed for det. Der er stadig masser og masser af energi på de her sentries. Endnu en transfer probes. Og Action Jesus er... Jeg tror ikke, Action Jesus er klar. Han er ikke klar, at der er en udvidelse derude. Og det er han måske lidt. Man kan se, der er bygget fra Pylons. Gode forsvirs her, Hjalte. Men problemet er bare, at der er ikke nok units. Ja, alt for meget roaches. Og Action Jesus, vores publikum favorit, han er sendt videre til kvartfinalen med den her 2-1'er ved Hjalte. Og bevæger sig altså videre til round of 8. Undskyld mig, det må være 8. finalerne, ikke? Kvartfinalen. Ja, kvartfinalen. Og de starter om 8 minutter, så stay tuned. Jeg tror lige, vi vil finde noget at drikke. Det tror jeg er en meget god idé.
sådan der. Så er vi klar til den første kvartfinale i dag, eller i hvert fald som vi får at se, imellem Action Jesus og Strinderen. Strinderen, som er en af de bedste prosers i Danmark, imod nok en af de bedste søg, selvom vi meget, meget sjældent ser ham i makrospil, så er han meget, meget god, den gode Action Jesus, også i makrospil. Det kan være, at vi får en ny co-caster her om lidt. Nu må vi se, om han vil bevæge sig op på scenen, som vi har fået tilegnet os og tilregnet os her til Slap Live 23. Strinderen skriver, no rush, 10 minutes please. Jeg er ikke sikker på, at det kommer til at ske. Så er det jo bare no expansion for 20 minutter, hvis man ikke må rush. Er det ikke sådan? Det må være fair nok. Ja. Og der er ikke en tidlig spawning pool for Action Jesus, ikke endnu i hvert fald. Og han er allerede helt oppe på 10 supply. Og han laver ikke det her extractor trick, han laver præcis det samme som jeg plejer at gøre som søg. Overlord på 9, og så bliver ved med at lave droner, og så snart overlorden popper, så laver man de to droner. Det passer sådan cirka med de 100. Nå, nu får vi lige et lille mush her. De lå faktisk lige igennem hinanden. Jamen, fik en lille chill ned af ryggraden der. To spøgelser. Hvad er Action Jesus på nu? 14 supply og stadig ingen spawning pool. Lad os se, hvor langt han går op. Jeg tror, han faktisk laver en fast expand, eller hvad? Han løb ud og løb hjem, og han prøver at lave lidt mindgames på den gode strander. Men han spotter den her spawning pool. Og han lægger selv ud en forge fast expand. Klassisk Protoss åbning, specielt på Secures, og specielt når de ligger så langt fra hinanden, som de gør. Det er de fleste af alle de kort, der bliver spillet her til Slap Live 23, det er MLG-kort. Så det er de gode gamle, som vi kendte fra dengang, inden Shakurus blev lavet om på ladderen, hvor de fjernede de her sten, som er bag i basen, og lavede dem om til en rampe med sten på i stedet for, og flyttede lidt rundt på det. Nu han forsøger at stoppe Action Jesus. Kommer ikke til at foregå ret længe, der er ikke meget energi, den drone. Eller liv hedder Action Jesus prøver at lave et hatchery. Kommer ikke til at lykkes, desværre. Han forsøgte at lave det samme, som Protoss laver mod Zerg. Og det tror jeg faktisk, det kunne have gået meget, meget længe, hvis han egentlig havde fået den ned. Før at strænderen ville have noget, Jesus, der kunne nakke den. Action Jesus bygger ikke sin hatchery, nu når han det til gengæld. Well done. Gateway på vej. Strinderen har besluttet sig for ikke at lukke helt af. Overbevist om, at han kan nå at komme ud med en sellout. Det bliver spændende at se, eftersom der er fire søgnings på vej. Han bygger i stedet for en cannon og en pylon, så han skal... har han tænkt sig at lukke af? Strinderen. Jeg ved ikke, om han vil lukke helt af. Det burde, han burde lukke helt af. Ja, det burde han. Specielt når man spiller mod Action Jesus. Okay. Den her probe står klar. Han er på vej, er der på vej. Kan Strinderen nå det? Strinderen når det. Hvad siger Strinderen? Strinderen, nu kigger han. Snap! Panik på Strinderen. Hvad gør jeg? Cannon når lige at få et skud af på hende af søgningsene, men det der, det kan altså betyde rigtig meget harassment her for Strinderen. Ej, Strinderen, det der, det er jo bare dumt. Lidt. Det er svært at vurdere, altså skal vi bruge på de ekstra bygninger. Yeah. Det er jo også irriterende for andre at spille mod Action Jesus, når de ved, at han kan finde på det. Men når han så ikke gør det, så har de brugt tid på at bygge ekstra bygninger, jeg ved ikke hvad. Det er fordelen ved at have det rygte, som han har. Alle tror, han Jesus, og han gør det også 90% af tiden. Men en gang imellem, så gør han faktisk ikke. Og så liner han faktisk op til et makrospil. Lad os se, om Strinderen han ikke kan cope med det her. Alligevel han gør det rigtig godt lige nu, vil jeg faktisk sige. Overreagerer ikke. Nej. Jeg har kun sat tre pros efter. Han mister dem dog og prøver mig at komme lidt væk fra rampe 2 af servicene. Faktisk rigtig godt spillet her af Strinderen. Strinderen, som er en, lige i probes nu. Strinderen, som er en rigtig habil protospiller. Og jeg får at vide i TNT, at de står er netop total ens lige. I probe 23, og 23. Drone production. Så er der en sellout op her hos Action Jesus. Den hammer lidt, og en queen kan bare godt smække en sellout i gulvet. Nej, det kan faktisk ikke. Jeg tror, hvis de havde... Strinderen valgte at trække sig i hvert fald. Men jeg tror, hvis de havde fortsat kampen, så tror jeg faktisk, at han vundet. Jeg mener, en sellout banker en queen i 1-on-1. Okay. Fordi en queen gør næsten minus skade ned. Strinderen han løber i hvert fald væk og venter på den recharge op, så kan han angribe igen og ikke miste for meget HP. Og ikke miste noget liv overhovedet. Dog er der to circlings ude allerede, og vi ser en ny celler, der kommer ud. To cellers på vej op ad basen her. Der er masser af angreb her fra starten. Action Jesus laver den klasse. Han har lige startet Venture Tax. Det er derfor, han tækkede til lære.
Og den der queen, den er altså farlig. Action Jesus, prøv at passe på den. Jeg tror, han vil miste sin queen der. Hvis han mister queenen, så er det et problem. Der ryger den ene celler. Åh, snap. Sådan der. Det kaldes Michael. Ej, jo. Pas dig på, pas dig på, pas dig på. Nu er der cirklings ude. De burde kunne håndtere det her. Der er 15 HP på den her queen. Sådan Action der. Jesus, han vil holde på sin queen. Og faktisk rigtig godt spillet. Vi er på 350 tabte til Strander, 250 til Mr. Action Jesus. Og Venture Sax er lige nøjagtigt, da Venture Sax er halvt færdig, der bliver Overlord Speed startet. Søgen Speed under mig, Søgen Speed når ikke at komme op til det her drop. Oh. Jeg tror, det bliver et Speedling drop, og ikke et Vote drop, som vi så tidligere imod Hjalte. Det bliver rigtig voldsomt også for Stranderen det her. Han har kun Sentry i stort set. Han har måske kun Sentries. Og lige smidt, han har nu 5 Gateways. 3 Sentries. Warp Gate er færdig. Jeg tror faktisk måske godt, han vil kunne holde det her. Stranderen. Hvor er Overlordsen henne? De er parkeret heroppe i toppen. Og jeg tror, vi gør klar til drops. Jackson Jesus lige op og kigge for at se, hvad der foregår. Der er en cannon, det gider han ikke. Der er også sentries. Det er ingen grund til at løbe op ad rampen. Når man har Ventral Sax og Overlords, der står parkeret lige ude foran basen, er Stranderen klar på det her. Jeg er spændt på at se. Stranderen er mest optaget af at nakke sin egen pylon. Vi ser det lige ved, vi ser det lige fra Stranderens synsvinkel. Mens du kan holde øje med, hvad der foregår. Jeg ser, Overlords har lige låst dem op. Han er ikke, endnu ikke kommet ud. Ja, Stranderen han rykker ud. Vi ved, at oppe i toppen her i mørket, der ser vi Action Hele hæren er ude af positionen. Han er i gang med at parkere. Og hvis Stranderen fortsætter, han ser, at der er nogle Circlings, der løber derop. Det burde være en indikator, hvad der foregår. Og her der kommer angrebet. Stranderen han warper 4 celler til for at prøve at deal med det her. De kan gøre rigtig meget skade, men han har brug for en ekstra ladning celler. Der kommer 2 ekstra celler, jeg tror, der er nok celler til at kunne deal med det her. Nej, en god surround action, Jesus, han får på dem. Han vil tage dem ud. Det er et problem for Stranderen, det her. Og jeg tror, at Action Jesus laver for 3 angreb samtidig med det her angreb. Nej, det gør han ikke. Han kører op til Overlords og så... Endnu flere Circlings kommer her på siden. Action Jesus, han lægger rigtig hårdt ud på nuværende tidspunkt. Og der ser vi Forsfields. Hvad Forsfields? Er der nok Forsfields? Han skal bare trække sig. Action Jesus skal bare trække sig indtil at Forsfields er væk, så kan han sagtens snakke det her. Det er hårdt for hovedbasen her. Jeg tror, at Strander han nede med sin hovedbase ikke bedste. Han skal passe over. Der er faktisk en del sellers ude på nuværende tidspunkt. Mange sellers, rigtig. Jeg tror også, at Action Jesus gør bedst i at faktisk stikke af nu, fordi han er rent sætteren her. Det er han får lige en sentry. Ja, han gør. Han burde nok bare trække sig. Jeg kan løbe rundt så længe derinde, så længe som muligt, så trække sig med de andre. Eller måske gå for et counter på natural. Men der er flere søgninger. Han kunne gå efter et counter på natural på nuværende tidspunkt først. Og så er det lige der med Action Jesus, han kører Action Jesus, der er så GG'er, når det ikke virkede. Eller han faktisk har tænkt sig at spille videre. Han er sikker på, at han fortsætter med at lave søgnings. Der er simpelthen også Sirlas inde i Action Jesus base. Eller udvidelse i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor de kom fra. De er warpet ind heroppe for oven. Den her proxy pylon. God counter her af Stranderen. En jernnæve at få smidt i hovedet. For alle Circlings, og hvad vil Stranderen gøre her? Vil han gå efter Circlings, eller hvad går efter... Ja, rent siger. Der er mange siger. Action Jesus på retræten her. Det ser rigtig hårdt ud. Han har ikke noget Roach Warrant oppe. Han er i gang med at udvide 2 steder her, bare for en sikkerheds skyld. Ja, mister den ene. Nu så, Der var pylonen nemlig. Ja. Det var ikke det bedste sted at udvide. Og jeg tror, vi ser GG World Blade her. Action Jesus. Rigtig godt counter af Stranderen. Det var en rigtig, rigtig god pylon. Og ikke andet end sætter. Så kan man godt vinde imod den her Circlings. Rigtig godt. God counter af Stranderen. Fik kun sellers ud og fik nok ud, men det var også kun fordi, han havde de 6 gateways. Havde han prøvet at tække op, så havde han været i store problemer. Ja, så var han færdig. Men det var imidlertid ikke situationen. Så vi vil bevæge os videre til det næste spil her i kvartfinalerne. Det er altså mellem... Når du... Kan være, at vi får Hjalte op og co-caster snart. Så skal vi i gang her. Det bliver altså på Tal Dream Altar. Det er Action Jesus valg. Og det bliver spændende at se. Det er jo macromappet. Synes jeg personligt er et lidt sjovt valg, men i hvert fald er den svær at lukke af ved rampen. Så lad os se om Action Jesus han har noget specielt i tankerne til den her kamp.
Jeg har set Action Jesus lave 6 pull på det her kort, og så hvis han ikke fandt sin modstander i de to første forsøg, så gik han bare og færdig. Men så er synes han også du, vi skal se Starcraft på streamen? Det synes jeg. Godt. Synes jeg, du er også velkommen til selv at prøve at trykke, hvis jeg du kan huske det. Jeg kan ikke nå. Der var han. Jeg tænkte faktisk på, om vi skulle invitere den sidste slagende af Action Jesus indenfor. Den gode Hjalte. Kan du sidde her, Hjalte? Og de, så tager jeg stream, så får du det her, det er den, du snakker af. Kom op og hygge. Ja, nemlig. Hvad skal jeg have mig? Er det lyd? Ja. Så har vi fået selskab af Hjalte. Du tog, du er faktisk lige ved at vinde over Action Jesus. Ja, du er lige ved. Den proxy gate skulle lige have været lidt anderledes. Ja. Den havde fortjent bedre, som ja, det havde den. Det var... Du var også lidt ubeslutsom, var du ikke? Jo, det ved jeg ikke. Jeg proxy gater aldrig. Det var kun fordi, det var Lars. Og det var et win fra at gå videre. Så tænkte jeg helt sikkert proxy gates. Ja. Det skal kunne lade sig gøre. Det er det. Og det var også meget, meget tæt på. Lad os se her, det er Talvin Walter. Nu kender du en god Action Jesus, aka Lars, ret godt. Det må jeg sige. Hvorfor har han valgt Action Jesus, eller hvorfor har han valgt Talvin Walter som hans andet kort her? Jeg har set ham lave proxy hat-tricks på det før. Okay. Men generelt så er det fordi, at jeg ved det, jeg tror han er glad for den store åbning her på midten, der er. Hvor man rigtig kan lave alt muligt mystisk. Ja, de kan have nogle rigtig store fights. Det kan godt lægge op til et makro-game, tror jeg. Lad ikke lige mærke til pool-timing. Så du den? Nej, det var der den 13. Ja, en 12-13 pool, tror jeg. Ikke helt 14, men han er generelt ikke glad for 14 pool, tror jeg. Han kan alt muligt andet end 14, har jeg synes, jeg har lagt mærke til. Ja, det er rigtigt nok. Meget sjældent, han laver den. Og han kører igen efter tidlig udvidelse her. Ja. Hvad har Strandland gang med den probe her? Den hygger bare herovre, med den gemme et eller andet nede til venstre her. Nå, derovre. Ja. Jeg tror, i sidste spil, der så vi en proxy pylon sat med et sted gemt ude på banen, hvis nu Action Jesus han kommer med cheese. Forward ind. Ja, det virker så, bare ulogisk, fordi det er så langt fra noget som helst. Ja, det virker nemlig ulogisk, men det virkede, for lige pludselig så stod der 5 shielders inde i Action Jesus base, og han havde kun circlings inde i Strandlands base. Men rush time er stadigvæk væsentligt længere, så jeg tror, at det er for at hide noget her. Det tror jeg også. Vi kunne godt se noget. Strandland har næsten wallet af nu, og har hans probe klar her. Ja. Og har kanon på vej. Ja, er der ikke helt lukket der? Det bliver der. Når der kommer en cybercore, ja. Og han har proben til at sætte en second gateway, hvis den ikke når at blive færdig gateway. Han kunne se, at han løber med herude med hans probe for at trække tiden fra læsen. Der er katten efter musen herude. Ja, sådan så han får tid til at få den gateway færdig, så han kan sætte cybercoren. Så Lars har hans expand halvvejs færdig også. Action Jesus går i gang nu. Hvad tror du, vi ser nogle Stark? Gates. Jeg tror, vi kommer til... Det er et godt spørgsmål. Der er ikke engang Cybernetics Core nede endnu. Nej, men det burde komme meget snart. Faktisk nu. Helt, den ikke er sat. Nu koger proben lidt. Ja, hvad skal jeg gøre? Hvor står jeg? Der var den. Sådan, nu er der også helt blokeret af der. Og Action Jesus, han tager sin anden udvidelse. Vi så den der probe. Det var derfor, det tog så lang tid at sætte den kort. Den blev fanget nede i venstre. Han fandt den! Yes. Og Action Jesus, han går simpelthen afsted og tager en tredje base med det samme her også. Ja, det skal man jo, når man er mod Brutus. Second i hvert fald, hvis man har tænkt sig at følge med. Drones på vej og bliver transferet allerede, ser det ud til. Fordi der er en meget, meget lang tur hele vejen derovre. Det ser ud, som om det er tæt på, men det er det faktisk ikke. Tredje hat er jo faktisk færdig nu. Så han er bagud 1-0 jo, så han skal faktisk tage det lidt seriøst. Ja. Det ved jeg ikke, om han kan finde ud af. Jo, det kan han godt. Det er godt. Nu skal han lige have rullet op her og så videre. Fordi han ved, at Strandland bruger så lang tid på at køre probes og tech nu her. Nu kommer der de her to aggressive sellers her. Ja. Det bliver lidt spændende at se, om Lars kommer til at se dem. Og du kan se, han er længe på vej op til Watchtower her til venstre. Og de kommer til at se dem. Løbe ud. Yes. Han har faktisk kun 3 links på banen lige nu. Ja, men nu så han dem i så god tid, så er det ikke noget problem. Nej. Han er også queens og så videre, så de der 2 sellers bliver ikke et problem. Så er det i hvert fald hans egen skyld. Ja, så er han selv udenom det, hvis ikke han er klar på det. Ja.
Yes. Men det er ikke noget problem. Han har også lavet en 10 cirklings nu, så det burde ikke være noget problem at få en god savang på de her Sierlots. Og ja, den ene cirkling, som havde Watchtoweret, bliver lige sat op mod Strandlands base. Ja, de... Jeg tror slet ikke, Strandland har set tredje basen endnu. Nej, det tror jeg også. Jeg tror også, han tror, at Action Jesus er på to baser. Han jeg har tror, heller ikke nogen probes udenfor, efter han wallede. Normalt så plejer man lige at smide en probe udenfor. Og så wall fra ydersiden, ja. Så man får sin. Men den mistede han jo. Den fandt Action Jesus jo. Nå, men det var ikke den samme. Det var to probes. Nå, han havde gemt en hernede for lang tid siden. Jeg tror, ja. Han havde regnet med at kunne bruge den. Han er også meget, meget tydelig på sin opgradering af strandere. Ja, han kunne, man kunne godt forestille sig, at han ville lave et enten et stort plus 1 plus, eller få en plus 2 tidligt. Der er mange, der har gjort her på det sidste. Begyndt med Blinkstock, og så kører Twilight plus 2 hurtigt. Ellers, de her Sierlots, de prøver at prække ind igen. Han bruger dem meget godt. Han rykker lige ind, og så vidt til deres skjold, og så trækker han sig tilbage. Lars har også gjort det meget godt. Han har ikke overreageret. Han producerede fire længes, ikke en mere. Nu er der så 14 undervejs. Det er perfekt. Man kan forestille sig, at måske lidt lovere spillere, de vil være mere tilbøjelige til at lave 20 længes i stedet for bare fire. Ja, eller 10 spinecaller, som jeg for eksempel kunne finde på, hvis jeg tog to Sierlots. Præcis. Der var han lige kølig. Kølig, Lars. Og ikke action. Slet ikke action. Nej. Lad os se, om vi ser det her. Nej, ingen Winter Sack, selvom Olaire egentlig er færdig. Vi kan se det der Sellers, de løber rundt. De gør en masse scouting-action egentlig. Scouterens front for at se, hvor mange units han har. Det vil betyde, at hvis Lars ville lave stort all-in, så ville de der Sellers scout det, før de var ved basen. Det ville være meget behjælpeligt. Ja, men man har ikke lyst til, at ens modstander ved for meget om, hvad man laver. Ja, vi så også, de løber op her af korridoren ud til højre for at tjekke rocks, fordi at man forventer, det der, man tager tredje base. Ja. Men Strandlund har slet ikke set, at Lars' tredje base er nede til venstre. Strandlund spiller meget, meget sikkert lige nu. Hun gør sig bare ind og laver masser og masser af sentries, så han kan forsvile stort set alt, hvad der kommer fra Cirque side af. Ja, vi har en robo 13 droner. 13 droner i production. Det er Cirque, når det er bedst. Det er Cirque, når det er bedst. Og klammest, skulle jeg helst at sige. Så kan man så fint sidde med at chronoboost sine probes. Ja, nemlig. Men det er også fordi, han har nu tre baser, og kun to, som strænderen rent faktisk ved noget om. Ja, så han tror, han er safe and sound, og han faktisk er foran. Men Lars har haft en tredje base så længe, at han de der 35 drones foran, det er jo helt uhyggeligt. Han kører med klatten nu skal vi se, om hans sammensætning af enheder også lever op til hans makro. Jeg tror, at de 13, her links, de 13 kun har til, de her links, de har kun til formål, og den egen eventuelle tredje base. Ja. Der skulle komme her. Du kan se, det er overhovedet ikke nærheden til at gå ned, men man kan se mange gange de der Cirques, der prøver at, hvis de ikke kan stoppe Protoss' første base, så tager de en og så udskiller de det på den måde. 16 mutager. Holy moly. 17 mutager. Holy moly moly moly. Og som alle nok er klar over, så virker Forsvils ikke mod mutager. Til gengæld så er der kun Stalkers og Sentries her, og Guardian Shields er altså rigtig gode mod mutager. Det er de, men det er Sentries altså ikke. Nej, det er... Og vi ser, at han er på de her, hvad er det, 8, 13, må det være, Stalkers. Og han er ikke har kåret nu et halvt minut, så han har ikke blivet Stalkers der, men det passer nok meget godt. Det fik han timet meget godt med cooldownen dog. Men nu og kommer de her Mutas flyver ind, ja. Og hele... Og der er flere Mutas på banen, end der er Stalkers. Så er det altså ikke sjovt at være ham med Stalkers. Det er det bestemt ikke, specielt ikke fordi Muta, de gør splash der, hvis man har glæde på dem. Og her, træneren vælger faktisk at rykke frem mod Action Jesus, i stedet for at forsvare. Det er også nok det eneste rigtige at gøre, fordi den slet ikke er. Og det er så det, om de her cirklings, de kan holde den her. Det kunne jeg så godt have min tvivl om. Det kunne jeg også, og det er klart det rigtige at gøre. Mutaen er også undervejs hjem nu, for at forsvare. Der er 18 søkken, 1 sprængkål og 2 mutager undervejs ud. Jeg tror 50 links. 50. Nej, det derude, der er 20 links. Ja, der er 20 links med i produktion. Jeg tror også, at Action Jesus har den her nu. Nej, nu ryger Action Jesus har den. Nu ryger Sensus med Manage. Ja. Det der mutager. Jeg tror bare, han skal lige trække sig tilbage indtil alle de her forsvinds, de er væk. Og så rykke ind igen. Og der er faktisk lykkes ham at lave en pylon her om bag, hvis han kan blive ved med at warp ind. Ja, der er stadigvæk forsvinds. Sagtens lave noget. Så kan han på det her nakke. Men økonomispillet er slut med Lars' 64 drones mod 34 drones. Ja, altså hvis ikke strænderen han kan gøre det færdigt nu, så tror jeg heller ikke, så han klarer sig. Så er det game. Nu skal du lige passe på de her overlords.
Action Jesus. Rally point, der er lidt fejl. Det tæller lige. Det er så det store problem med Cirque. At alt kommer ud af en bygning, også en supply. Ja, nu begynder han at råbe Sierlots ind, og det er den rigtige beslutning her mod de her Cirklings. Men hvor mange sagde der? Er der stadig flere Stalkers? Der er 21 Mutaer imod 18 Stalkers og 7 Sentries. Lars Grins på Mutaers. Det har han ikke. Standarden er ikke det. Det holder ham inde. Jeg tror også, at Action Jesus har den her. Har han ikke? Det burde han have. Han kan stadigvæk tage det på Clones. Ja, stadigvæk mange, mange Mutaer. Han er stadig klippet. Det er utroligt tæt. Ja, meget, meget tæt her. Han er nødt til at have nogle flere links ud for at kunne lage. De her overlords, der dør i baggrunden. Ja, nu ryger der lige nogle stalkers. Der er ikke stået helt. Skal publikum favoritten Action Jesus virkelig gå ud her i kvartfinalen? Til et spil, han egentlig har makroet for hårdt. Han er også 30-40 foran i supply. Men han er alligevel presset. Helt i bund her, strænderen. Det ser ud som om, at Lars får ryddet op. Lad os se der, at der kommer flere cirkler til på siden. Ja, Muta fra alle sider, han bliver omringet. Og strinderens økonomi er fuldstændig i ruiner, og Action Jesus' økonomi er fremragende. Han kan blive ved med at lave units. Han bruner faktisk op nu. Det vil jeg sige var ret hårdt. Men det her er rigtig godt. NP. Ja, ja, nemlig. Bare, de er ligeglade. Så har de bare store, 15 store flyvedyr også. Og det ser en enkelt photon cannon i strinderens udvidelse. Hvordan ser indkom ud? Action Jesus, eller strinderen har kun en tredjedel af Action Jesus indkom. Men det er ikke så fedt at sidde og bygge cannons ved en expo, som kun er halv alligevel. Nej. Den løber ud på et eller andet tidspunkt, men man har haft en tredje base, han skal til at... Inden der går alt for lang tid, skal han til at se sig efter en tredje base, fordi han skal snart væk. Jeg tror faktisk også, at Action Jesus blev meget glad, da han lige sendte sin cirkel og så, der ikke var en tredje base. Ja. Der kunne jeg godt fornemme lidt smil på hans læber. Det er det. Nu er han er stadig 40 drones foran. Ja. Men 30. Nå, 30 kun. Men altså, der kan også se her på strinderens udvidelse, der er slet ikke nok, altså det er slet ikke udnyttet nok. Der er slet ikke nok probes til at udnytte de her to baser. Jeg tror selv set bare, at du skal gå ind, Action Jesus. Jeg tror godt, du kan nakke den her styrke af Stalkers. Det er der ingen grund til. Nej. Der er ingen grund til, at han er på en base. 6 mere undervejs også, og nu begynder han også at lave watches. Han er på 3 baser mod 2, og han er ved at tage en fjerde, så der er no need. Han har ikke nogen grund til at skulle løbe ind i de der cannons. Det er bare... Han skal bare deny den base, ja. Som Strandern han forsøger at tage snart. Hold ham på 2 baser, og så er den her hjemme. Ej, han kunne godt lige have taget de Stalkers, som han lige har været opmærksom. Og man vil altid miste en masse alle mulige steder til hver Mutas, fordi de der Stalkers, de render bare altid rundt efter dem. Men du kan se, han kan heller ikke være aggressiv nu, Strandern. Nej, overhovedet ikke. Han bliver nødt til at forsvare. Han er totalt containet, Strandern. Altså et godt Mutamap. Det var derfor, Lars valgte det. Ja. Det tror jeg faktisk, du kan rette. Det skal jeg lige bruge næste gang. Der er så mange overflader. Også derude, hvor man ikke kan have enheder overhovedet. Og alle baser ligger åbne stort set. Der ser jeg, han... Nu ser vi masser af roaches også. Ja, nøven, det skal han bare bruge til at bryde den her væg ned med. Har han burrow? Det har han ikke. Nej. Ingen burrow. Jeg tror heller ikke, det er nødvendigt. Det er nogle roaches, der skal op og fuck lidt med Protossen. Ja. Mutasene, de har snart gjort arbejdet. You were dropped. Nå. What? Connection disconnected. Loki. Interessant disk. Du lukkede lige på. Loki er ikke særlig populær lige nu, men han gik 2 sekunder efter. Okay. Så spillet var overstået, Action Jesus og strinderen, der står nu 1-1, og vi går videre til tredje spil. Strinderen var ja, vi logger lige på en anden account, så... Strinderen kunne ikke holde roaches, når mutasen er tilbage. Nej, skal vi lige...
Vi sidder stadig og venter på, at strinderen vælger en map, og vi får en invite. Og jeg har fået Hjalte ved siden af mig, vi skiftede lige, han kom lige op og sagde hej. Det er, du tabte noget action, Jesus, som en af dine gode venner, det som vi der forstår. Yeah. Ja. Men det var faktisk tættere, end man sådan kunne på. Jeg blev 6-pole i det første, ja. Og så fik jeg misplaced min pylon, så jeg ikke kunne gateway-block. Og så var der alt for stor overflade. Ja. Så det var lige en... Vi sad også bare, bygning, photon, nej. Og man ved bare, de der cirklings, de første kommet ind, ja. Så er der ikke noget at gøre. Og alt indkom ryger også, ja. Så snart. Og Action Jesus, mange ting kan man sige om ham, men han kan finde ud af micro. Ja, det må man sige. Han teaser, og han er fucking god til det. Ja, det er han. The master of tease. Lad os se, hvad de gutter de finder ud af. Det kunne være, jeg lige skulle join de chat. Vi muter lige igen her for at finde ud af, hvad der egentlig foregår. Wow. Dennis nu. Ja. Håber, han har kondom med. Og ja, vi har... det er to rygere. Strinderen og Action Jesus. Så. Der er mange, der brokker sig, men de har bedt om en rygepause, og vi er tilbage om cirka 7 minutter. Hvad fuck sker der for det her samfund? Er der nu ikke rygere, der holder rygepause også? Det skulle være det. Har vi ikke lige så meget ret til at holde pause, som rygere har? Jo. Selvfølgelig. Det synes jeg også. Men det er stadig en battle. Næsten en time om dagen, vi har lov til at holde. Vi er tilbage om cirka 7 minutter. Så hold lige øje med streamen, og vi ses lige om snart. Jeg bliver ved med at tabe. Det er sådan en vane.
Vi har overtalt Hjalte her, som en af Action G's gode venner, til at lege lidt med på et interview. Og jeg håber, alle kan høre os. Er du der, Hjalte? Ja, jeg er der. Hvem, vi har jo Fresh Jimmy, som er vores klare favorit. Hvem tror du har bedst chance for at slå ham i den her turnering? Det er et godt spørgsmål. Altså, en Protoss har jo altid chancen, kan man sige. Og hvis der er nogen, der har, så er Lars sådan en alternativ spiller, at han kan messe med dem, der spiller straight up rigtig godt. Ja. Også selvom de ved det, fordi der er så mange muligheder, og det er så svært at gardere sig for alle, og særligt Lars. Ja, det går ikke, han har det rygte, han har, fordi så tror folk, han siger, så hvis han ikke gør det, så er de så nærmest i chok. Jamen det er jo det, så kompenserer du ikke, fordi at alting handler om at nå til et eller andet, du gerne vil, men så er det altså vejen, du når derhen til, kan man sige, ikke? Der er forskellig, og hvor direkte man tør gå, eller, så at sige, ikke? Og der vil mange være tilbøjelige til at spille konservativt mod Lars. Som vi så med Stranderen. Ja, han bunkede sig selv inden, fordi han var bange for, at der kommer et eller andet. Det eneste, han havde tæt på Lars, det var to sellers, som bare scoutede, ikke? Ja, nemlig. Fronten og den tredje base, som han ikke havde taget med. Ja. Ninja Expansions, det er altid godt. Ja, det er det. Ja, men hvem har vi ellers tilbage? Vi har Jimmy, der har slået kaldet. Åh ja, nu kan vi lige se på brackets her. Så har vi Soetoen og After 7 Days. Ja, og ja, Soetoen er gået videre. Så Strinderen, Action G's, den der vinder spil 3 der, skal spille mod Soetoen. Ja. Og ja, Sleepy Time, som er Phyllis, og Fresh Jimmy, det er en PvP. Det er PvP. Ja, det er rigtigt. Ja. Og de mødtes jo også i hyggeturneringsfinalen. Ja. De to, hvor Jimmy han rullede Phyllis ret meget. Var det med 3-0. De main racer? Nej, det var Off-West. Ja, jeg tænkte. Men er vi ved at være klar, eller er de her stadig ude at ryge, de her? Skal vi prøve at se. Vi er back. Okay. Så vil vi også gerne ind i spillet. Han er tilbage, skriver han. Ja. Det er bare lige hostingen, der tager lidt tid nu. Nej. Nope. Skal jeg lige bestemme map? Snittet, drenger, du har haft 10 minutter til at bestemme map. Nu synes vi godt, du kunne lige... Han har prøvet at tænke på alt andet end match-up. Ja, match-up. Man må sige, at turneringen udtrykker der sådan en rimelig okay fordeling af racerne, kan man sige. Hvis nu Lars går hen og tager den her, så har vi en Terran og to Protoss og en Zerg med, ikke? Så ja, i simpelthen. Alle racerne er repræsenteret. Så er hver mand kan spille sin chance, og når vi kommer videre til semifinalen, så er det en bedst af fem. Ja. Så der er det... Så begynder det at blive krævende. Ja, det gør det. Så specielt, er det nok bare lige at vinde et par games. Nej, specielt hvis det er sådan en halvtimes spil. Vi streamede jo den første bedst af 16 her. Det var to halvtimes spil. Ja. I en Tavern vs. Zerg. Huha! Åh ja, det var Heider. Ja, Heider. Deres, ja, også nemlig. Også med to nogle rigtig straight up spillere. Ja. Er ikke for meget af. Ej, og han kunne godt finde en lang mig. Sådan der. Logisk er ikke med. Sådan der. Og sådan der, så er vi tilbage, hvor vi hører til. I StarCraft lobbyen. Spillerne er klar, og gamet starter. Zelnaga Caverns. Zelnaga Caverns. Og det var Strinderen, der havde valgt det? Det er Strinderen, der har valgt det, ja. Tror du, han har valgt det, fordi det ikke er et så stort map? Så han har mulighed for stort set at scout hele mappet. For at forhindre, at Action Jesus han laver... Det er muligvis. Det er i hvert fald lidt nemt map at scout på. Hvis du scouter på 9, så kan du reagere på en 6-pool. Fordi det passer med, at du kan sætte dit fort omkring 12. Ja. Jeg har Strinderen spawner hernede i bunden. Den blå Protoss. Og så har vi en anden Mr. Farve. Pink himself. AJ. Action Jesus. Og det kan jeg godt lide her. Good luck, have fun, og Action Jesus bare have fun, have fun. Ingen good luck. Ingen held til Strinderen. Nej, det har Strinderen ikke brug for. Tough luck. Så er det bare. Og Overlorden er stille og roligt begynder at bevæge sig ned mod Strinderens base. Og jeg tror også... Jeg er ikke helt sikker på, hvorfor jeg skulle forstå, at
det der scouting, det må virkelig være noget, der vejer tungt i map-poolen. Der kan ikke være ret mange der maps i verden. Nej, han gider i hvert fald ikke scout noget som helst. Det er ikke en expand. Det er ikke en natural, du vil have mod en Cirque, det her. Nej. Når du ser på, hvor stor overfladen er her. Ja, og der, ja du kan bag en gang og sådan noget, ja. Du kan bare lige få... Prøv lige kamera, så kan du... Vi ser stranderne scouter rundt om basen her. Ja. Han skal bare lige tjekke, der ikke er en pool nogen steder. Må ikke, der kommer en 14 pool der? Jo. Det var da en 14 pool for Det, jeg har aldrig set Action Jesus lave en 14 pool. Det her... Han kan godt spille... Everything for first time. Nu tror han på sig selv at lave en 14 pool. Ja, det tror jeg også. Jeg tror også, han har det godt med sig selv efter det win, han lige fik. Med masser af muta og circlings og watches. Ja. Jeg tror, at de fleste Cirques, de er sådan okay cool med at spille et semi-early mid-game mod pros og så, fordi der er rigtig mange, man ser, der laver store pushes mod den her brede natural. Ja. Og jeg kan se, at bliver ved med at blokke den der cybercore ind, så der kommer to. Der er stadig blokket ind. Gør alt, hvad han har. Okay, nu stikker han af. Tror vi, og strænderne er klar på at stoppe Action Jesus udvidelse, skulle han vælge at tage den. Ja, han har i hvert fald smidt en probe patrol. Det er interessant, hvis man laver sådan en patrol i en cirkel, så kan man faktisk med en ny patrol efter en eller anden patch, så kan man få den til at lade være med at cut corners, så dronesene faktisk kan blive ved med at løbe efter den i en evighed. Okay, ja. Det er lidt sjovt. Jeg har i hvert fald gjort nogle gange patrol i fjendens baser, hvor man bare ser, at de fanger aldrig hinanden. Mm-hmm. Og nu vælger han så at fjerne den, så snart dronen kommer ud. Hvis så Lars er klar til at expand hernede. Ja. Nej, det er sgu da ude foran Strandernes base. Han holder også øje med, at han ikke laver en fast expand. Ja, vi har en expand fra AJ her. Har vi fået... To gas, så det er ikke en foregate i hvert fald, han har gang i. Ingen speed drive, den kom der. Den kom, ja. Lige nok. Det, ja, lidt for sent. Det er rigtig, rigtig sent. Han puller, han er helt op på 28 gas. Ja. Det er ikke så optimalt. Måske lige... Og overlords på hver sin side af Strandernes base, så de er klar til at flyve ind og blive offeret på et tidspunkt for at finde ud af, hvad han egentlig har gang i. Og der er faktisk en drone, der kom ind i basen. Han løb direkte igennem cirkelånden ved at trykke på minimum plads. Så får den lille over scout. To gates, må ikke have Strandernes er der en tredje. Jeg tror bare, han var glad for at se de her to gas. Fordi så er det i hvert fald ikke en foregate, der kommer. Og expansion er lige ved at være færdig fra Action Jesus. Og der har vi de tre gates fra standarden. Ja. Tror du det er tre gates expand, eller hvad det vælger han? Det er han været vant til at lave rigtig, rigtig længe. Og det er final match, så det er nu det er afgørende. For hvem af de her, der skal videre og spille mod Suritoren i semifinalen. Det er sådan med semifinalen her til Snap Live 23, at de bliver streamet begge semifinaler. De bliver spillet efter hinanden, så vi er med på det hele. Så stay tuned her bagefter, jeg ved ikke helt, om de bliver spillet umiddelbart bagefter, det tror jeg faktisk, de gør. Måske er der lige en lille rygepause på 5-10 minutter, fordi vinderen her også lige skal have en chance for at komme sig. Vi kan også se, Lars, han har lavet rigtig mange længes nu. Men ingen bailing næst. Han har 7 workers foran. Standarden er 7 workers foran, så betyder, at Lars formodentlig vil være rigtig aggressiv. Og det er rigtig, rigtig god idé her, fordi vi kan se, at han er på hans tre baser, og så er der hans Nexus nu. Ja. Ja, den skal Action Jesus ned og deny, så længe han overhovedet kan. Nu ser vi alle de her links, og der er så mange sensorer, så skal han lige får en stalker, ja. Aldrig sjovt bliver omrækket af cykling, så vi ser også stadigvæk en flok links, der står op og chiller for gold. Og de er klar til at rykke ind i basen, hvis han skulle rykke ud. Ja, one by! Oh, nej, okay, han fanger dem simpelthen i stedet for. Sådan Action Jesus! Og vi ser 26 længere, så lidt mere var i positionen. Det var godt. Det var satme godt lavet, det der. Ja, men den er altså ikke igennem endnu. Indtil videre, så har han ikke fået noget ud af det, fordi det er ikke nok bare at drive units. Han er nødt til at deny den ekstra. Ja. Og nu lakker han lige den sidste sentry, sådan der. Og så fortsætter han med at lave Sirlords Strandern. Åh, der er toppen stoppet den. Nu må vi se Strandernes mineraler, fordi han valgte den der 3G1. Og han har den fjerde på vej. Han stokker simpelthen, han hænger helt op på 1000 ressourcer.
det er altså ikke noget, man har lyst til i løbet med en måde cykling, så er det brug for... Han kan simpelthen ikke bruge sine penge lige nu. Han har økonomien til mange børn til at gateways. Og nu bliver der drone op. 11 drones. Ja. Og Twilight Council bliver skudt ned fra sommeren af. Jeg er ikke sikker på, at det var et klogt forskift, det der. Han fangede godt nok mange links, men han kommer også til... Men de kommer igennem den her jo. Og hvis han lige kan tage den her Century også, så er det win-win for den gode Action Jesus. Sådan der. Og så er det drone time, som du har helt ret i. Han er... Vi har set på Overlords Power her. Ja, det der rally point, som man altid glemmer alt om, ens Overlords flyver nu over mappet. Men de står faktisk næsten lige i supply, eller i drones lige nu, 34 mod 31. Ja, men du kan se en stor forskel i indkommen, hvis du trykker over. Det er rigtigt. Lars har to baser, og Stranderen er stadig på den ene. Stranderen har lidt for mange probes herinde. Til at det er de jo er fordi, at han forventede at kunne bygge, at hans Nexus ville blive færdig. Yep. Lars fik det lavet. Dark Swine, er den blevet set? Bare. Blev den set? Den? Er den blevet set? Den er blevet set. Ja, det er den. Den blev set af OV'en her. Jeg vil se, om han cancelede den, eller hvad? Og med det samme, så starter Action Jesus. Så kom der lige 14 drones mere, ja. Lad os se. Ja, nu er det 42 mod 34. Det er Power of Zerg. Og nu smider han, prøver han at smide sit force ned igen, plus en ekstra gateway, pylon, prøver at lave en mindre mur hernede. For at forhindre de her cirkling, de er stormlige ind i hovedbasen og ind i hans naturlige udvidelse. Men da vi kunne se, at Lars' timing var så god før, den kom lige præcis anden, inden alt det her var på plads. Ja. Fordi lige nu er det meget, meget svært at komme igennem på de kære cirklings. Han er et godt stykke bagefter med den scene. Expand, han har altså været de der 500 mineraler bagefter indkommet i minutter. Kommer der et makro-hatchery på Action Jesus lige nu? Han har faktisk også problemer med at bruge sine penge. Og der er en overseer ude til detection. Ja. Men vi så også det til... Den blev cancelled, ja, okay. Ja. Tænk nok. Du ser hallucination. Ja, ja. Det er jo et godt scoutredskab, som man ser. Desværre så... det færreste bruge. Som alle burde bruge. Og så er det så det om... nu har vi snakket om, at Action Jesus, han spiller på meget, meget følelsesmæssigt nogle gange. Hvis nu den gode Strander, han lige pludselig hallucinerer sådan fem kolosser, for eksempel. Kunne Action Jesus så ikke bare fik på GG? Jamen, man får ikke bare fem kolosser. Det kommer ikke til at ske, at de lige kommer forbi AD's næse. Det har så lang build time og så lang tech time. At han formodentlig godt vil vide, at de var halvmuseret. Der kom den her film. Man ved, at han er så langt bagud med hans Nexus, og der passer alle hans andre timings også. Ja. Og de her Reconstitution til Roaches lige ved at være færdige, så de også får deres speed. Vi er på 6 gates nu. Twilight, så vi kommer til at se noget blinkage. Vi ser plus 1 på vej også, og vi ser også Lars, han skulle også gerne være i gang med updates. Ja, han har plus 1 til hans range. Okay. Og det ser ud som om, han går rent Votus lige nu. Ja, der er en del Votus nu. Og lad os se, om han kan gøre noget her. Frick Gild er i hvert fald meget langt om fra Prosers her, når man kan sætte et par enkelte forsvils, men jeg tror ikke rigtig, at kan sætte nogle effektive forsvils her. Åh, oh, okay, når man kan sætte... Jeg skal også passe på ikke at blive fanget. Ja. De der sensors, de ser ret tomme ud udebart. Lad os bare... Ja, hvis han kan nakke den her Forge før plus 1 bliver færdig, så er det en kæmpe sejr. Det kommer han til. Hvis han skyder, så er den der. Nu skal han passe på. Nu skal han sådan set bare... Ja, eller løbe ind. Han kan sådan set... Protoss her, der er sådan fanget på parkeret side lige nu. Ja, han tør ikke gå ind i basen. Nej, fordi han vil helst ikke miste alle sine. Men hvis han kunne lave en sandwich her... det kan han ikke med alle de her force wheels. Nu tager han chancen, nu rykker han ind. Ja, men der er ikke for at dække en sandwich. Nu kommer han ind. Og flere votes. Nu er der sandwich på den gode Strander. Og han rykker sin votes tæt på sig. Alle votes kan skyde på samme tid. Jeg tror faktisk, at det er Action Jesus har den der GG! Action Jesus mod Solitorien. Det er sådan, man skal have votes. Man kan se, hvad indgang. Ja. Jamen det er det, han kan ikke blokere af, og så lavede han lige hans egen indgang også. Så jeg ved ikke, om vi starter umiddelbart her bagefter. Vi har lidt pause. Det finder vi lige ud af, og så opdaterer vi lige streamen. Jeg vil bare sige tak for besøget. Jamen tak, fordi du vil være med. Det var fantastisk.
brawler. Fight! Is your PC a sissy? Get a tough one. Media and Eraser, the world's first gaming PC. Og jeg sidder her med Jimmy. Jimmy, som stadigvæk er med i turneringen. Men vi skal faktisk til at se Action Jesus mod Cerritone. Og du kender begge spillere? Ja, jeg kender dem gennem tidligere kampe og turneringer, så ja. Og du mødte faktisk Cerritone tidligere på ladderen? Ja, det gjorde jeg. Så har vi lige en episk PvP på Typhon Peaks. Vi glæder os til at se en endnu vildere senere hen i muligvis finalen, hvis han skulle hen og vinde over Action Jesus nu her. Og hvis jeg vinder over Sleepy Time. Og hvis du vinder over Sleepy Time, lige præcis. Hvis det ser ud som om, vi er ved at blive klar. Jeg tror bare lige, de tog et forkert map. Det lignede, det var Secure's Plateau. Og Secure's Plateau, er det et map, du selv kan lide i PvC? Jamen, det kommer an på, om de spiller MLG-versionen eller Blizzards version. Fordi at der er Backdoor Rocks på MLG-versionen, fordi den er lidt ældre. Så Backdoor Rocks, det er virkelig en fordel for Protoss, hvis man angriber derfra. Det er choke point, man har til hans main, og med et par enkelte force fields bare lukker hele hans army ned. Det er virkelig stærkt. Det ser imidlertid ud om, at de faktisk har vetoet om Tal Dream Altar, så vi skal ud i et muligvis makrospil. Så må vi se, om Action Jesus har tænkt sig at prøve at lukke af. Og vi skal til at blive klar. Tal Dream Altar. Tal Dream Altar. Det er virkelig overraskende, at de vælger sådan et stort map på første game. Det er trods alt BO5, så man kan regne med en del forskellige strats. Og rent psykologisk, hvor meget betyder det første spil i en best af 5? Jamen det er forskelligt fra spiller til spiller, om man kan holde fokus, selvom man taber et game. Altså det er forskelligt på psyken på spillerne. Folk, der har mere erfaring og sådan har spillet flere turneringer, har ofte... Vi ser her allerede, Action Jesus har ingen larvas. Det kan tyde kun på én ting. En god gammeldags sixpool. Det ser rigtig godt ud. Cerritone siger allerede, at han kan lugte ost. Jeg ser her, Overlord bevæger sig nord, altså ikke i en rigtig retning. Det vil sige, at formodentlig vil sende en drone snart afsted. Til venstre, men der er jo ikke cross position, så han vil højst sandsynligt køre videre med den. Hvordan er det, man transitioner bedst ud af en 6-pull, hvis man kan se, at for eksempel, hvornår beslutter man sig for, i eksempelvis tilfælde, at stoppe med at bygge circles? Det er noget, hvis han formoder at få en sellout ude, eller hvis det kommer an på, hvordan Cerritone vælger at counter det her build, om han vælger at sætte en pylon ved sin mineral line og en cannon her, hvor han bare skal defende mod 6-pool, fordi at det er jo stort set umuligt at defende 6-pool på det her sted, fordi det er simpelthen så åbent. Han kan smide forge, der blokker lidt, men det er umuligt at få en cannon op her. Vi kan nævne en lignende finale for nylig i Dreamhack med Hawk mod July, mener jeg det var? Eller var det Moon? Mener du faktisk, det var Moon, hvor at Moon han 6-poolede også på Tal Dream Altar, faktisk helt samme position her for Cerritone. Oj, her skal der lidt... Nu er Cerritone, han har allerede lagt sit forge ned, og man skal også på, at han ikke også mister sin probe på vejen. 6 circlings er på vej, og han har stadig ikke scoutet der 6 pool. Han ved kun, der den her early drone, der kommer forbi. Han ved slet ikke, at der er 6 speedlings på vej, eller 6 circlings på vej. Godt. Det er slet ikke godt. Det kan gå meget galt, det her. Nu kan vi sådan... Nu bliver det spændende at se, hvad han gør. Ja, nu har Cerritone set det, og han skal lægge nogle gateways ned meget, meget hurtigt. Kunne måske smide en ekstra probe ud for at gøre sig fri fra den her pesky drone. Han sætter pejler med mineral line, så vil han formodentlig sætte en cannon, så der ikke kommer så meget harassment. Han lukker den ned, men han bliver nødt til at sacrifice sit forge første pylon. Ja, det er selvfølgelig en hård start.
Og vi ser, at han bliver ved med at bygge cirkling, så han kan midter til det her all in. Og det lader der til, at han gør indtil videre. Ja. Ej, vi ser, at han prøver at få pylonen, og kenderen bliver smidt. Så to prøver at defense sin pylon. Han hiver alle probes væk. Det er en voldsom situation, han skal passe på nu her. Han får en okay surround på ham, næsten. Ja. Han er bare, han skal defense sin cannon. Ja, cannon halvvejs færdig. Han prøver at køre mineral trick. Svært at få en surround i den her vinkel, når der er en cannon i midten. Oi. Men det lader til cannon, den i hvert fald kommer op. Og så return, han holder. Han holder det, fordi at, det er jo stort set umuligt at fight pressure nu. Nu vil det Lars begynde at drone og begynde at spille makro herfra. Ja. Mellemtid med en sådan sports chance pejling ihjel. Så hvem vil du sige foran på nuværende tidspunkt? Altså på Suriton er foran i workers. Ja. Lige pt, men det ændrer sig hurtigt. Når han får queen ud og begynder at lave spawn outer, så kan han drone op rigtig hurtigt. Der er mange circles her fra Lars. Det kan være, at han har tænkt sig at poke lidt frem og tilbage. Og jeg ser circling. Mister lige en circling der. Mister en til circling, lidt unødvendigt der. Det er meget god position, han har på sin cannon. Det er det. Prøver så meget frem på zone, og Suriton han holder det ret godt. Hvad ønsker du selv at se? En PvP eller en PvC? Det ved jeg ikke. Altså mit PvP er mit stærkeste matchup, men jeg har lovet, at jeg gerne vil boxe Lars i ansigtet. Nu må vi se, hvordan det kommer til at lykkes. Simulatoren, den er tvunget til at blive cancelled. Så det er jo sådan set det, som Lars han kan angribe, det er vel at simulator sådan lige ude for range. Kan være, at Suriton er blevet nødt til at lægge en enten skynde sig på kronerboostet, en celler ud. Leder til noget, han kan blive nødt til. Men videre så har han holdt sig til workers, i stedet for at defende den her simulator. Og vi ser her, at Action Jesus dropper et hatchery. Og det scoutede Suriton så. Med det samme. Jeg ved ikke helt, om det er så godt for Suriton at pulle så mange workers. Han mister meget mineral time ja, for det ja. Her. Nå, nu er der en celler derude, lige præcis. Nu se, jeg tror stadig ikke, at Action har lagt mærke til, at der er en probe inde i hans natural. Kan benytte senere. Så Rezone først lige gået i gang med at researche Warpgate Technology på efter 6,5 minut. Efter at Action Jesus er altså åbnet med en 6-pool. Og har fået relativt meget ud af det. Har fået et forge, har fået en pylon og fået sørget for, at Rezone har mistet rigtig meget mining time. Hvis vi kigger på units tab, så har Action Jesus altså 19 drones med 25 probes. Ikke den situation, han vil være i. Han har ikke smidt andet ned. Han tager faktisk sin gas nu, Action Jesus. Og det vil altså sige, at det er en meget forsinket speed, vi får på cirklingsene. Så man må gå ud fra, han går efter... Øj, hvad er det her? Det var en lige lovlig mange drones, han vil have ind på den gas der. Mindre misklik. Jeg undrer mig, om Suriton vælger enten at gå 4-gate eller bare 3-gate expo og prøve at spille makro-game herfra, eller om han vælger at commit til et 4-gate. Og Lars vælger så at drone rigtig hårdt her. Vi ser income tab 27-27. Hvor de nogenlunde lige, men Turk skulle helst være foran. Men altså... situationen. Han har så en expansion op at køre, kan man sige. Og det ser ud som om, at Suriton han kører den her 4-gate. 4-gate, som han jo er ret stabil til. Og den sidste søgning her, den når måske lige akkurat ikke at blive indhentet. Og Warpgate Technology er ved at blive researched færdigt. Vi ser her, Lars starter Speedlinks og dropper Roach. Og vi ser en pylon inde i basen her, og det lader til, at Suriton han har tænkt sig at presse nu her. Han presser frem med to Stalkers og to Sellers, har tænkt sig at warp ind. Warpgate Technology bliver færdig nu her. Og så er der altså et Warpgate, han kan angribe fra to vinkler. Actionges er stadig ikke scout de to. Nej, lige præcis. Det her, det kan komme som en stor overraskelse. Han har ikke nogen spinecrawlers op. Roach foran først lige færdig nu her. Nu kommer spinecrawlersne. Og der bliver droppet spines. Og Roach foran er stadig ikke færdig. Så det kan være et problem for Lars, det her. Kun to circlings på vej. Ja, der kommer angrebet rimelig meget. Sentrysen bliver fanget off guard. Der er forsøget til at holde dem væk indtil videre. Der er en queen med til at prøve at poke på dem. Men han mister sit Roach foran. Nu er kun der to Roaches. Der er 16 speed. Der er så under stort pres her. Han har heller ikke fået speed til circlingsene endnu. Der går lige 5 sekunder. Queensen er på retræte. Han skal lige sørge for at få spredt lava på sin, sin hatchery. Det når han i midlertid ikke. Nu skal han passe på, at man ikke bliver surrounded her. Ja, god surrounder af Lars her på sentriesene.
Men jeg pull workers med, fordi jeg ved, at han er committed til det her 4-gate. Transfuse for Queen, rigtig god micro-ax, Jesus. Undskyld. Altså, han har valgt at pull sine workers, fordi han ved, at Suritone, han er committed til det her 4-gate. Ja. Så så failer, så de... Han har dog udvidet Suritone. Oh. Det har han lige kunne have haft økonomien til. Så vi kan bevæge os ud i et længere spil med en ret aggressiv start her. Yderligere bliver der warpet Stalkers og Zealotin. Skal han passe på, at han ikke mister sin Queen. Det er essentielt at miste en Queen så tidligt. Men speed til længe så færdig, så det kan godt være rigtig farligt, hvis Lars vælger at counterattack med mere speed. Når vi ser her til Overlord, så står der, ja. Der var ingenting. Der er ikke blevet lukket af med nogen som helst bygninger eller nogen cannons op af natural. Nej, det bliver meget nemt at løbe ind med speedlings. Også her til hans main. Altså, der er trods alt den her cannon, men han kan stadig bare løbe ind til hans explore her. Dog mistede Lars rigtig mange workers her. Han mistede 17 workers i forhold til Suritone 6. Ja. Så på nuværende tidspunkt, så er Suritone altså ved at stikke af i income. Jeg skal bare få den her Nexus op at køre. Der kommer lige nogle fire Circlings, der svinger ind, men der står Sentries og Zealots, der bliver warpet ind klar til. Jeg tror, at Suritone han kunne holde det her. Det ser ikke ud som om Lars vælger at commit til det, at lave et all-in eller noget som helst. Han vælger at drone op i stedet og droppe et Ghost Run. Jeg tror bare, han har tænkt sig at poke her, for at skræmme ham. Ej, jeg tror også, at Suritone puller alt for mange workers. Han har ingen workers i main, og han har stort set dobbelt så mange på sin expo. Hvilket er ret... Det er ikke så godt at transfer alt for mange workers. Og man kan se, der er heller ikke så meget gang i gassen her. Der er der stadig kun på én gas, Action Jesus. Der er en lille fight her i midten af mappet. Ja. Roaches uden speed er virkelig, virkelig langsomt. Ja. Så dem kan jeg godt nå formod at snipe. Det lader til, der er længst til at beskytte mig. Han lægger tre spinecrawlers ned, måske lidt en overreaktion. Han kunne overveje at udvide i stedet for Lars, hvis der var mulighed for at tage Destructible Rocks her. Ja. Især når han ved, at Suritone muligvis ikke presser ud lige forlægget. Han har valgt at gå tilbage, og Larsen sidder altså på Sanaka Tower. Så her, han vælger ikke at spawn have en queen hernede ved sin main.